velkommen til en ny dag. Hvorfor valgte jeg at starte vloggen her? Jeg ved ikke. Velkommen til dag nummer 19. I dag, der skal jeg egentlig være i skole. Så skal jeg måske lige træne i eftermiddag, og så ved jeg ikke lige helt, hvad jeg skal i aften. Slash eftermiddag, sen eftermiddag. Måske skal jeg være sammen med Jonas, måske skal jeg være sammen med nogen fra klassen. Ingen ved det. Jeg ved det helt. Vi finder på et eller andet. Så er jeg igen ude af døren. Vej mod skole. For femte gang i den her uge. Hold op. Det er sådan daglige ting, jeg skal have, ikke? Eller jeg skal ikke. Jeg må. Men jeg våger på at stå, det er en rigtig god idé. Så det er også fint nok, jo. Men Jonas, hvad er vi her med at lave? Trøfler. Trøfler. Nu skal mig og Jones op og hente det. Hvad var det, vi skulle hente? Romlicens. Romlicens. Det var Romlicens. Vi havde ikke glemt det. Pis. Nej, vi kan lige røre. Og det skal vi, fordi vi vil lave romkugler af noget gammel kage. Ja, jeg er ikke gammel. Ikke noget kage. Og så skal man, så har vi puttet en syltelse i noget kakao, og nu skal vi bruge noget romlicens, eller mandelmel eller sådan. Siger du romlicens? Romessens, er det det? Romlicens. Romessens. Ja, ja. Ja, ja, hold op. Du siger romlicens. Hold op, lad mig være. Det er lige meget. Vi skal bruge sådan noget, og vi går over vejen. Og det henter vi Fakta Ikast. Hvad så? Skud ud. Ah, okay. Kavagan front. Så det er jo også meget fint. Det gør vi lige, og så viser vi jer lige det færdige produkt en gang. Ja. Så. Jeg står lige nu nede på Ikast station. Det gør jeg simpelthen fordi at jeg lige skal til Herning, for der var nogen fra HF der skrev at vi skulle have en hyggelig aften. Og det er jo fredag, så det skal vi da. De tager vist ind på en bar eller sådan noget city ind i Herning. Så I'll go in there now. Det skal nok blive hyggeligt og mega sjovt. Så vi ser om der er nogle klip derindfra, eller hvad det nu lige bliver til. Eller en montage eller noget, eller om det slet ikke bliver noget. Om ikke andet, så skal jeg i hvert fald derinde nu. Og ja, det skal nok blive godt. Så nu har jeg lige siddet og hygget ind på noget, der hedder Piano i Herning. Jeg kan ikke rigtig se mig, men fair nok. Jeg har lige siddet og hygget inde på piano med nogle øl og lidt af hvad. Inde på piano i Herning. Med nogle fra HF, og det var mega hyggeligt. Så det var en mega fed aften. Det håber jeg, vi kan gøre noget med, eller det kommer vi sikkert til. Eller det ved jeg, vi kommer til, fordi det ved jeg ikke, det er bare hyggeligt sådan noget. Og jeg har lige mødt nogle gutter inde og lidt af hvad. Så det har været mega fedt. Nu skal jeg egentlig bare lige hjem til en kammerat i Vildbjerg og overnat. Så det er jo nok, det er jo nok også bare super. Men ellers vil jeg sådan set bare slutte bloggen her og sige. Jeg endte min egen seng her til aften. Klokken er nu 3:01. Og jeg endte min egen seng. Ikke hjemme hos en kammerat. Ikke hjemme hos Morten. Det var simpelthen fordi, at jeg havde glemt, at man skulle have pladsbillet i DSB-togene. På grund af det her coronafis. Og så gik jeg i lidt panik, da klokken var, det ved jeg ikke, 12 eller sådan noget, og den kørte klokken 5:05, og den var allerede forsinket. Og så var pladsbilletterne der ikke, man kunne ikke købe dem på appen, og jeg prøvede at gå op på de der automater der. For jeg havde også kun 3% eller 4% på min telefon.
Så derfor kunne jeg ikke, derfor var det risky at købe dem på appen, og det kunne man heller ikke, fordi det var udløbet eller sådan noget, det var over tid. Og så prøvede jeg at gå op på den der maskineting, sådan der kan printe den ud, og dem gad bare ikke virke, det var bare broke. Det var bare forfærdeligt. Så ringede jeg til Morten og sagde, jeg kan ikke komme alligevel, og så... Ja, så spekulerede jeg lidt på, om jeg skulle ned til piano igen og hygge mig med dem, men det gjorde jeg ikke. Jeg valgte at ringe til min far med de 3%, jeg havde tilbage, for jeg tænkte, ellers så skal jeg gå hjem eller vente til toget kører klokken 5 om morgenen. Jeg valgte at ringe til min far. Han var gået i seng, men han var mega nice og hentede mig. Og det er jeg mega glad for, for ellers så var jeg havnet i Hammerum og vidste ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Jeg var havnet i Herning, og så var jeg nok... Jeg ved ikke engang, om jeg havde tænkt på at gå. Fordi det ved jeg ikke, om jeg kunne holde til. Men ja, det kunne jeg selvfølgelig også have gjort. Så havde jeg nok fået de kalorier væk, som jeg havde indtaget. Nej, jeg havde ikke indtaget så meget her til aften. Jeg har bare lige drukket lidt øl. Og lidt sippet, lidt nakket, lidt af hvert. Lidt rundt omkring. Ikke rigtig købt noget sted. Men ja... Ellers så, ja, jeg kom hjem, og jeg er mega glad for. Tusind tak til far Biver. Det var skønt. Så, ja, jeg har godt nok afsluttet den her vlog, det er jeg godt med på. Men hej. Hej. Stadigvæk tusind tak, fordi I så med. You are...